Det indre København stod i protestens tegn fredag den 8. august. I første omgang var der demonstration mod Islamisk Stat, IS, og deres brutale fremfærd i især det krigshavede Irak. Hvad enten man er kristen, men der, Kakai, Shabak eller Isidi, så er man dødsdom hængende over sit hoved. Selv sunni og shia-muslimer risikerer at blive dræbt, hvis de bor i et område, hvor de er mindre tal. Der har været utallige udrensninger og utallige massakrer. Tusindvis af uskyldige er døde. Hvor IS rykker frem, lider den almindelige befolkning, og mange er slået ihjel. Flere påviser, at IS er militært veludstyret, og at de samtidig kan rekruttere soldater på basis af en opgørsfølelse efter en 11 år lang krig, borgerkrig og besættelse for USA's og de villiges koalition herunder Danmark. IS har derudover modtaget støtte fra flere regionens lande som Tyrkiet, men også USA har bidraget blandt andet indirekte via støtte til ekstremistiske kræfter i Syrien og Libyen. Vi er som danskere nødt til at være selvkritiske. Vores regering har deltaget i aktiviteterne på Irak og Syrien, men ikke på den gode måde. IS haver hen over Irak og udøver en slags religiøs udrensning, hvor hverken kristne, muslimer af den ene eller anden retning, andre religiøse, end siger ateister eller ikke-troende, bliver skånet. I disse dage er det især den kurdiske befolkningsgruppe, Yazidierne og byen Shingal, der er under pres og mange er fordrevet. De er fanget mellem sult og tørst på den ene side, og istroppernes kugler på den anden side. Blandt andre kurdiske militser kæmper hårdnakket mod istroppernes fremfærd. Demonstrationen var en blandet og broget skare mod IS, og en af talerne talte for et nyt amerikansk angreb. Der er mange andre ting, der også skal gøres. Der skal lægges et kæmpe pres på Tyrkiet, som slet ikke tager det her problem alvorligt nok. Måske ud fra en eller anden tankegang om, at de også har nogle uenstemmelser med Kurdistan. Men det er ikke... Han fik sit ønske indfriet samme aften, da amerikanske maskiner igen begyndte at bombe i Irak. Vi minder om, at den nuværende situation i Irak kommer i kølvandet på den seneste Irak-krig og USA's og andres jagt på interesser i regionen. Vi minder også om, at Anders Fogh fik sin post som NATO's generalsekretær i bytte for en dansk nedlukning af det kurdiske Rojava-TV, og at det er farligt at lege med imperialisterne. Det er en god idé, at I ikke går så langt. Også Israels fortsatte bombardementer af Gaza og besættelse af palæstinensisk jord kaldte på et svar i Københavns gader 8. august. En flashmob-aktion samlede sig på Nytorv og gik herefter gennem Strøget og til Nyhavn. Undervejs udførtes med mellemrum et gadeteater, hvor aktivisterne simulerede situationen i Gaza, og der blev uddelt løbesedler. Aktionen krævede en boykot af Israel, og den blev godt modtaget af de fleste i gadebilledet. Aktionen var en af de mange fortsatte protester og vigtige aktioner, der er kernen i at imødegå den overvejende Israel-støttende dækning i mainstream-medierne. USA! Enkelte på strøget følte sig provokeret og kom med tilråb til støtte for USA og Israels ageren. En enkelt kom undervejs med en trussel mod aktivisterne og opsøgte håndgemænd med aktionen, der dog undlod at følge opfordringen og i stedet gik videre i sin politiske protest. Mainstream-mediernes propaganda har deres effekt, og så meget desto vigtigere er det, at mange flere demonstrationer er på vej, og at kravet om en boykot af Israel rejses igen og igen. Okay.